Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen spille Agar.io. Det er min bane. Jeg har helt selv lavet den ind på noget, der hedder agarsurf.com. Ja, lad os gå i gang. Se her. Heroppe står der så. IP, den er sindssygt lang. Så jeg er glad for, at jeg ikke skal skrive den hele tiden. Det er simpelthen en hold deroppe, mand. Min mod. Rigtig sjov. Du starter sådan med 50. Du starter med 50 point, og så per feed, eller ost, eller hvad man kalder dem. Det giver dig sådan 5. Og så er der robotter med, altså sådan nogle bots. Og jeg dør hele tiden, det er mega træls. Og det er mega sjovt, altså, du kan alt muligt. Der er nogen, der hedder noget grimt, som Torbjørn lige nu. Han hedder noget meget grimt. Det skal man ikke helst hedde, synes jeg ikke. Og man kan splitte sig 32 gange. Eller ja, det kan man. Det er mega fedt. Og som så, procenten smelter også meget hurtigt sammen igen. Så man kan gøre sådan her for ja. Så er det experimental. Der var en, der prøver at spise mig. Ej. Og så er der sådan nogle black holes med. Eller sorte hul. Hov, nu var jeg ikke stor. Kan jeg prøve at vise jer. Hvorfor er jeg så lille? Godt nok. Så finder jeg et black hole. What? Jeg ved bare. Nå. Så må vi prøve. Det er sådan lidt svært. Det lagger meget herinde. Ikke mega meget. Meget. Kan man nok godt sige. Ja. Nu forsvinder jeg lige her. Så er det bare min. Nej, ups. Fail. Lægger lige. Og så skærm bare. Jeg har lige nogle tekniske problemer, jeg tror lige. Nå, det kunne jeg så ikke gøre. Så må vi bare nøjes med, at jeg er der. På, der er et black hole. Et sort hul. Så skal jeg lige prøve at gå ind i det, når jeg er stor nok. Sådan der. Så bliver man sådan teleportet et eller andet sted hen. Ups. Og sådan nogle har jeg lagt 10 af. Wow, der er lige 3 sådan en anden. Tager en. Ej, træls. Ja, men jeg håber, at du vil join min server. Jeg ved godt, det er en meget, meget stor, langt link. Men den er sjov. Forresten, det kan godt være, at du ser den her. Lang tid efter jeg har lavet den. Og min server, den kan godt blive slettet automatisk, så man ikke kan spille den. Så ja, det kan godt være, at du ikke kan join den. Men det prøver du bare, altså. Hvis du vil, så bare prøv. Det kan jo være, at du er heldig, at du prøver at gøre det lige nu, hvor jeg filmer. Fordi lige nu kan man jo godt bruge dem. Okay, jeg tror lige, jeg giver mig det. Nå, men lige til at vise, hvordan jeg har lavet den her server, så kan jeg lige guide dig til det. Så her. Man går op i search og søger på www.agarsurf.com og enter. Og så skal man vente, selvfølgelig. Vente. Godt, så kommer den lige snart.
Så kommer du ind på det her. Så skal du klikke på log in, men jeg er så logget ind, fordi og det kan du logge ind med Facebook, eller YouTube, eller Twitter, eller Google. Eller Google+. Det er det samme næsten. Og hvis du så vil lave din egen server, så går du ind på Create Your Own Server, eller Create Your Archive Server. Jeg har altså allerede lavet en, og så fik jeg lige 3 coins, det er rigtig godt. For at du kan lave din server, så er du nødt til at se herover, der står der Credits Balance. Der kan du se, der står, at jeg har 14 credits, og jeg har lige fået 3 af sådan nogle. Og dem kan du bruge til at gøre din server meget bedre. Det er nemlig, jeg kan ikke lave en ny en, for jeg har jo allerede lavet en, og den er i gang. Men hvis det er, at du skal lave en ny en, og der er alle mulige seje ting, du vil have med, for eksempel hvis du synes, man skal kunne splitte sig, eller sådan dele sig i 64, det koster 50 af sådan nogle der. Og når du så har klaret, eller når du så har svaret på alle de der ting, som den spørger om, hvordan det skal være og sådan noget, så står der allernederst sådan en knap, hvor der står create på sådan her. Ja, du ved nok godt, hvordan det står til create. Og ovenover den knap, der står der, hvor mange credits det koster. Og så har jeg opdaget noget herinde på. Hvis det er, at du ikke har nogen credits, så kan du bare gå rundt herinde. For eksempel klik på home, eller klik på herinde. Sådan gå rundt herinde, så kan du se, der fik jeg lige 3 mere. Det var faktisk rigtig, rigtig meget. Så kan jeg gå hen på home og Create Your Archive Server. Det er ikke sikkert, at du får noget hver gang. Og du kan gå herind, sådan gå rundt omkring inde på, den her, den kan også gå herind. Kan det være, at jeg får noget? Får jeg noget? Nej. Eller credits. Ja, du kan også købe sådan nogle ting herinde. Credits. Så står der så, hvad de koster og sådan noget. News. Og ja, sådan kan du bare gå rundt, og du kan også join andre folks server. Du kan fx klikke her på public server, og så kan du search på en, sådan søge efter en. Så kan du skrive, jeg fik en. Så kan du tage en game mode og bot, som der er sådan nogle mere og sådan noget, og så kan du submit. Så kan du måske være heldig at finde nogen, der har sådan en verden. Men det var det for den her video. Jeg håber, synes den er god, og håber du giver en like, og måske en abonnent, eller en sub. Ja. Du kan se videre, eller se nogle af mine andre videoer, hvis du har lyst, ind på YouTube. Men det var den video. Fortsæt god dag.